fortælle, hvad dyrene er, Kasper? En bøssebjørn. Mm. En brudbjørn. En brunbjørn. En brudbjørn. Ja. En iford. Og en panda. Ja. Og en panda. Ja. Og en bøssebjørn, som laver vand. Og en iford. Ja. Og en odder. Ja. Og en mor. Der er en hamelin. Der er en morhund. Der er en grævling. Ja, det er rigtigt. Der er en tiger, en los, en tiger, en løve og en kat. Ja. Og en læsehår og en læsehår. Og en elefant og en elefant. En hest og en skribe og en hest. Ja. Flot, Kasper. Og en pony og en skriber og en hest. Og en flyvehest, og en lame, og en gris, og en flyvehest, Hvad er nu det der? en lame, Nej, det var en dromedar. og en dromedar, en lame, og en Skal vi køre til fiskene, så kan du lige fortælle om fiskene også? Skal vi finde fiskene? giraf, Giraf, ja. og en fjæle, og en pingvin, Ja, og en pingo, og en pingo, ligesom pingo. og en pingo, og en and, grønfjæle, En silkehajer. og en silkehajer, Ja, og en and, ja, og en fæner, ja, og ander. ja. En grønvæle. En knopsvane. Ja, det er rigtigt. Der er en silkehajer. Silkehajer. Ja. Det er fordi, at det... Hvad var det nu? Og en Frejas dørhunde, den er fortrykket, ikke sådan om. Det er kun dem, der hun ønsker, der kan gide at komme ind. Det er kun dem, der kan hive døren op. Ja, det er meget spændende. Smart. hvor var det sin fibro? Så hvis jeg sagde, jeg vil ikke have min mor herind, så... Men det ville du vel aldrig sige, vel, Leo? Jo. Skal du have spiler nu? Når vi skulle lave aftensmad, og jeg ikke var sulten, og jeg bare ville lege, så kunne jeg bare. Ja. En Volvo. En Volvo. Der er en kat. Der er også en Jeg Volvo. havde det altså virkelig Rigtigt. dårligt En i kat. skole, der jeg havde ondt i maven. Nå, hvor irriterende. Hvornår havde du det? Barn. Hele Otte dagen. mave. Nå, Var også otte det har jeg ikke mave. sagt noget om. Var også Men otte du havde da ikke ondt i maven, da jeg hentede dig, og du legede med Nina? otte mave. Var også Nå. otte mave. Var Okay. også otte mave. Har du også ondt i maven? Nå, sikke noget.